Hej YouTube, mig og Frederik her, og vi laver vores første YouTube video. Ja, vi har lavet, som den første ting vi gerne lige vil vise jer, det er en bygge-transportmaskine. Hvis man putter for eksempel sand, det kan også være grus eller sådan noget, derind, så kan den, ja, ligesom grus. Og så den bygger bare mure hele tiden. Og så hvis man, fuck laver jeg? Hvis man så for eksempel lige, jeg har ikke lyst til at have nogen mine mure af sand, som de fleste ikke har. Så hvis man for eksempel gerne vil have det af uld, så så sætter den dem kun heroppe. Så kan man ikke få dem til at lave dem hernede. Fuck dig, Frederik. Det kan man også bare blive ved med at gøre. Og ja, det var lige sådan en lille en, vi godt kan lave en hurtig tutorial til. Og så har vi vores nybegyndertrappe. Altså, enhver kan lave sådan en her med redstone næsten. Altså, vi er ikke specielt gode til redstone, og vi kan sagtens lave alle de her ting, uden at kigge på YouTube. Nej, vi er. Her var der bare en til af de der transportbygge. Ja, vi er fine. Så er der en elevator, som desværre ikke altid helt virker. Se, nogle gange sætter den egentlig stop, men den virker nogle gange. Sådan der. Sådan, den virker nogle gange. Altså, man skal være lidt heldig. Men hvis der er nogen af jer, der... Sikkert det. Hvis der er nogen af jer, der har lavet en elevator, som måske har et link, så endelig bare skriv det i... ja, lav en comment, hvor I sender et link for eksempel. Så vi vil gerne lige prøve at se, om vi kan lave en. Og endelig... Fordi vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave med redstone. Og husk... Og ja, husk at subscribe. Ses YouTube!